graven her. Og se, derovre til venstre har vi en carbonière. Ja, det er jo så for det strue det her. Der er nogle ting derop. Dem tager vi næste gang. Du har ikke haft nogen ture siden nu på turen, vel? Nej, jeg tager cirka 1-2 ture hvert år, du ved. Så nej, jeg vil godt nok kende jer. Til elevator. Eller også til granaterne. Der er det sådan en belægningsstue, helt tydeligt. Rummet har jo så til synderne været forbundet til hinanden, kan man se. Det er jo helt tydeligt belægningsstuer.
Jeg tror, det er karbonieren, det bliver. Altså, det er struekarbonieren. Ja, det er det også. Det var der, hvor de kunne bestryge indgangen. Vi kan sige, der kunne søge jer alle tre retninger. Med små flyde deroppe. Ja. Jamen, det har jo været en små maskingevær, der stod ud. Sådan to ved siden af hinanden, der kunne det, man kom meget død ud af dem. Okay. Ja. Ja, det er det, der beskyttede struben, ikke? Helt rustet fast. Det er ammunitionsmagasinerne. Ja. Det skulle have været dejligt vejr. Ja, prægfuldt, ja. Så havde det været super, ja. Det er lidt synd. Det er lidt ærgerligt. Så ser vi karbonieren fra den anden side. Skydeskårene til den. Så har man togsmagasinet der. Derovre har der været en maskingevær reddet. Den her forsvar.
300 mand her. Og her har man kunnet bestryge vejen ind til fortet. Og to maskingeværer her. Der bænke, hvor soldaterne kunne sidde i. Men de ikke var i gang med at slås. Den bliver skydet den vej. Den har simpelthen to sider, ikke? Ja. Dengang var jo aldrig ikke mere så træer her. Det må være selvfølgelig godt nyt. Ja, jamen, så er det altid. De bliver... Men vi kan gå rundt om den. Ja, det der er noget med, man ikke måtte det, hvis nok. Ja, men det er jo ikke noget. Men for selv, hvad man vil, så ja, ja. Sige, hvad de vil jo. Selvfølgelig. Og man så synes, det er godt.